Vi har egentlig ikke filmet så meget i dag, fordi at, ja, vi har spillet golf, og det er lidt besværligt at filme, mens man spiller golf. Men jeg tænkte alligevel vise jer det her, fordi min far har lige skudt en bold ind i et træ, og bolden sidder der. Kan du lige ghetto-looket af min kamera? Hvorfor? Okay. Det er sådan det bliver. Hvorfor? Fordi den kan ikke... Ja, fordi at mikrofonen nu ligesom skal være et skal være et eller andet sted. Og så er det der, hvor lyden kommer fra. Ja. Du har ansvaret for... Alt. Som sædvanligt. Kan I huske den der start, hvor det så ud som om vi hygger sygt meget i bilen? Ja, det gjorde vi ikke. Jeg glemte mit pas. Så nu skal vi bare lige have afleveret vores ting. Og så kommer vi forhåbentlig ind i lufthavnen, og så skal det helt nok blive godt. Hej mor, vi er nået herud, og vi har fået det hele tjekket ind, og det hele det går. Ja, så ingen stress. Hvad er forskellen på den her og den anden? Den anden, der er mange mennesker. Ja. Den her er der få mennesker. Præcis, her, bare for her, der er ikke så mange. Det er lidt mindre stresset her. Ja, det er mindre stress, og der er ikke så mange. Det vigtigste i en lounge, det er så meget Coca-Cola, du kan drikke. Der er måske nogle af jer, der tænker, hvor er I på vej hen? Vi er på vej til Spanien faktisk. Vi flyver til Alicante, og så, som I kan se, min far lige i gang med at hæve nogle penge. Så skal vi spille golf i en uge, så jeg glæder mig sindssygt meget. Er det bare mig, eller føles det som om, at hele verden har fået tømmermænd? Og de bare vågnet op og fundet ud af, at de har sovet sammen med hende den grimme, som der er ingen, der gider at sove sammen med. Og så bare gerne vil have hende ud så hurtigt som overhovedet muligt, men man ved, at det kommer til at tage 4 år. Ja, det er sådan, som verden har det lige nu. Vi skal ikke bruge noget. Jeg har Jeg tror faktisk, vi er de sidste på flyet. Men det betyder så også, at vi ikke får vores bagage med. Så det er lidt småirriterende. Hvis du lagde mærke til det, ikke? Ja. Så var der de 3 vigtigste ting, som der skal være på en Norwegian-tur. Turstewardesser, forsinkelse og hård landing.
Det er rigtigt. Det er så rigtigt. Det er alle de ting, der skal være på Norwegian tur. Og sure mennesker i kabinen. Jeg vil sige, at jeg synes, passagererne var sure end... Passagererne var pisse sure. Altså. End personalet. Ja, det synes jeg det synes jeg også er rigtigt. Fordi jeg synes, at det er synd for dem. De har arbejdet hårdt hele dagen. Det var måske deres 4. gang i luften. Ja. De har arbejdet i over 12-13 timer nu. Ja. Det er hårdt arbejde. Det er hårdt arbejde. Ja. Så jeg blev virkelig træt i går. Vi blev forsinket med 1,5 time, hvilket gjorde, at jeg orkede simpelthen ikke at optage videre, da det var, at vi var færdige. Vi har lige spist morgenmad. Fantastisk morgenmadsbuffet forresten. Og så fik vi vores hotelværelse og tjekkede vores bags ind i går. Det er et ret fedt hotelværelse, faktisk, vi har fået. 2 senge, så vi ikke behøver at sove ved siden af hinanden. Og så har vi et toilet, rimelig standard. Bad. Der er ikke så meget at sige. Toilet. Men det der egentlig er det fedeste ved værelset, det er udsigten. Fordi vi har udsigt ud over hele poolen og så også golfbanen. I hvert fald et af hullerne. Så virkelig et lækkert sted. Så jeg ser frem til at komme ned og få trænet med, vi skal have personlig træner her lige om lidt. Hvordan synes du første træningsdag gik så? Ja, jeg synes det gik rigtig godt. Men mere teknisk end det vi har været vant til. Ja, meget mere teknisk. Altså, og meget mindre pænt slag. Så nu skal vi ind og have en sandwich, drikke en cola. Det har vi fortjent. Det var faktisk relativt hårdt og ret svært. Teknisk svært var det i hvert fald. Og hvornår var det vi skulle spille? Klokken 9 minutter i 2. 9 minutter i 2. Godt. Vi har egentlig ikke filmet så meget i dag, fordi at, vi har spillet golf, og det er lidt besværligt at filme, mens man spiller golf. Men jeg tænkte alligevel vise jer det her, fordi min far har lige skudt en bold ind i et træ, og bolden sidder der. Så jeg tror, man har lov til at erklære den uspilbar, og det er ret uheldigt. Ked af det, mand. Irriterende. Lige trådt ind ad døren her på hotelværelset. Det har været en super fed dag med golf hele dagen, og nu skal vi op og svømme, og bagefter skal vi ud og spise. Det er sådan, så vi har ikke noget styrketræningsrum, eller jo, vi har en pool, men vi har ikke nogen baner, der hvor der er, vi bor. Så vi skal køre faktisk et lille stykke for at komme derhen. Men altså, det er også okay. Så har vi fået nogle nøgler til at komme ind i skabene. Så I ser mig efter, at jeg har været nede at svømme. Og så er vi klar til at gå. Altså, jeg ved ikke, hvorfor det er, at alle restauranter her i Spanien skal ligne et eller andet sted, hvor man kører hen for at slå en eller anden person ihjel. Men min far siger, at det her det er en god spansk restaurant, så må man jo stole på, om han har været før. Det har jeg ikke. Lang dag, overstået. Nu skal vi op og sove. Klokken er 11 eller sådan noget. Vi skal nemlig relativt tidligt op og træne. Så ja, jeg er virkelig træt. Hej til de 2 personer, som der har set den her film til afslutningen.
Jeg har egentlig bare taget kameraet med på den her ferie sammen med min far til Spanien, fordi jeg synes, det kunne være vildt grineren at lave en film omkring det. Jeg er lige blevet færdig med faktisk at redigere det. Computeren ligger der. Og jeg vil egentlig bare sige tak, og så håber jeg, I kan lide det. Jeg kan tydeligt se, at der er ekstremt mange fejl i det, og det er ikke verdens bedste vlog. Men jeg synes, den har været pisse sjov at lave. Så jeg håber, I det mindste er blevet en lille smule underholdt af den. Så I må holde ud derude.